den her bog har jeg været så heldig, få vil sige dygtig, at få udgivet. Den handler om mit forløb fra at have været meget, meget psykisk syg med angst, depression og ikke mindst nogle ret heftige symptomer på PTSD. Og så det faktisk at blive rask, noget jeg troede aldrig skulle overkomme mig. Tanketæsk og en vej ud af vanviddet hedder den. Og Carsten, vi har talt rigtig meget om metakognitiv terapi, som er det, der har hjulpet mig. Nu skal det handle om den politiske slagside, som vi er nødt til at vende omkring metakognitiv terapi. Jeg hedder Daniel Ortved. Jeg hedder Carsten Juhl. Da jeg udgav den her bog, Tanketæsk og en vej ud af vanviddet, der var det selvfølgelig med lidt rumlen i maven, for det er jo meget at lægge sig selv ud. Specielt med et emne, som jeg vil sige, som lægmand i den her sammenhæng, er meget underbelyst, nemlig den her terapiform, den metakognitive terapi. Lad os lige helt kort opsummere, hvorfor den er anderledes end den form for terapi, man får, hvis man går ned til sin læge og siger, jeg har det dårligt, bliver screenet, måske bliver man diagnosticeret med en depression, og så får man en henvisning til en psykolog. Hvorfor er metakognitiv terapi anderledes, og hvordan er den anderledes? Man kan sige, at metakognitiv terapi er jo en del af en nyere bølge inden for psykologien, som tager udgangspunkt i, at det i virkeligheden ikke handler så meget om, hvad det er, vi går og tænker og føler, men at hvor meget vi gør det. Og at vores tanker og følelser og psykisk lidelse mere er vedligeholdt af, at vi bliver ved med at holde det i live og forhindre vores selvreguleringssystem i at virke. Så man kan sige, at vi er gået langt i udviklingen efterhånden af behandling af psykiske lidelser og nået frem til, at vi nok har behandlet psykiske lidelser forkert ved at fokusere ekstremt meget på indholdet af vores tænkning, og nu arbejder vi i virkeligheden mere med tankeprocesser. Ja, så hvis vi lige skal tage den i helt urimelig grovkornede træskolængder, så fokuserer den, jeg tillader mig, og fordi jeg er ikke fagperson, så jeg kan tillade mig at kalde det den gammeldags psykologi, fokuserer på selve problemet, i mit tilfælde, angsten, depressionssymptomer, årsagen til den, kan man sige. Til det, hvad skete der i barndom og så videre. Den metakognitive terapi fokuserer på tankerne om det, bekymringen om det, og det er det, der fastholder problemet. Men den helt grundige indføring, det skal man få i episode 1 og 2. Ja, det skal man. Er man faldet ned fra himlen og vågnet op i en bilkø, og pludselig hører man det her, så er man kommet for langt. Så skal man lige tilbage, og hvis man alligevel sidder i den bilkø, og så tager episode 1 og 2 med, fordi der får man forklaring på den metakognitive terapi. Vi er gået i dybden med min historie som eksempel, og taler om, hvad det er rent konkret, der foregår. Og vi må bare sige, jeg vil godt se dem, der hører de 2 første episoder, hører din udlægning og din dokumentation og viden, og så siger, det er bare humbug. Det er evident, det er bevist. Ja. Så der indtager du selvfølgelig lidt en politisk rolle nu. Du er formand for Angstforeningen, kan man sige. Du udøver selv den metakognitive terapi, og vil selvfølgelig gerne fremelske den i samfundet. Men hvorfor er det så egentlig, at jeg ikke kan få den henvisning til det, der hvor du arbejder, men jeg godt kan få til min lokale psykolog, når jeg går ned til lægen? Jamen, altså, man kan sige, at hele vores behandlingssystem, når det handler om psykologbehandling, er jo i virkeligheden, synes jeg, og også i Angstforeningen, er i virkeligheden en lille smule urimeligt fordelt, fordi der er et bestemt antal ydernumre til psykologer, og det vil sige, at når man har et ydernummer, så kan man få en henvisning til at gå til psykolog hos dig, og så kan du få behandling. Men der er faktisk et begrænset antal ydernumre. Jeg kan faktisk ikke helt huske antallet lige, når vi sidder her. Men der er mange flere psykologer, end der er ydernumre. Og det vil sige, når du går til lægen for at få en henvisning til psykologbehandling, jamen så er det kun nogle psykologer, du kan få en henvisning til. Og de psykologer har så en ekstremt lang ventetid, måske et halvt til et helt år, afhængig af på hvilket tidspunkt. Tror jeg, der er mange, der kan ikke genkende til den situation. Ja, så skriv du til en dygtig ydernummer-psykolog i september, så har han opbrugt sit budget sandsynligvis på ydernummer, det vil sige, at du kan få en tid en gang til næste år. Og det er sådan, vores behandlingssystem virker, og derfor så kan man sige, så må de fleste jo ty til at gå til psykologbehandling ved at betale fuld pris. Og det kan man jo sige, det er jo en lille smule ærgerligt. Og i dag kan man sige, der findes faktisk mig bekendt kun officielt metakognitivt uddannet psykolog, som også har et ydernummer. Ja, og lad os lige slå 2 streger under det, når vi taler om metakognitiv terapi.
ja, så er det resultatet af den forskning, som den britiske forsker Adrian Wells, Oxford University, University of Manchester, har begået og dokumenteret de sidste 30 år, hvordan virker det. Der er tilknyttet noget licensering og nogle krav til det, en kvalitetssikring. Der vil være andre, der sidder derude og lytter, som siger, hey, jeg er da også metakognitiv terapeut, eller min onkel gik der også hos en metakognitiv terapeut, eller nogen, der kalder sig det. Det er ikke det, vi snakker om. Vi taler om det her, som er det, der er evidens for. Ja, lige præcis. Altså man kan sige, der er jo med den succes, som metakognitiv terapi har haft, så er der også skudt mange uddannelsessteder op, som ikke er Adrian Wells' licenserede undervisning. Og dem, jeg taler med her, det er i virkeligheden dem, fordi der er for meget, som ikke er egentlig helt den metakognitive grundform. Nogle blandingsprodukter. Nogle, som i hvert fald synes at være nogle blandingsprodukter. Jeg kender ikke kvaliteten af dem, men... Så lad os lade det ligge og bare slå fast, at det er sådan. Og lad mig også bare varedeklarere, altså nu kalder vi det her Angstforeningen, eller Tanketæsk med Angstforeningen. Tanketæsk, det er min bog. Angstforeningen, det er dit gebet. Vi er jo egentlig på samme hold, og vi mener jo egentlig det samme, men jeg vil da alligevel gøre mit for sådan lige at prøve at udfordre dig på det her, fordi hvordan kan du vide, at det vi har i det højt besungne danske velfærdssamfund ikke er nok til at sørge for, at folk kan blive rask for deres lidelser? Der er også folk, der uden nogensinde at have hørt om dig eller metakognitiv terapi, får det bedre at blive rask. Jamen altså, og nu sidder vi her og laver en podcast, som tager udgangspunkt i metakognitiv terapi, fordi det er det, der har hjulpet dig. Men det betyder jo ikke, at der ikke er mange andre terapiformer, som er ganske velegnede til at hjælpe folk ud af alle mulige forskellige problematikker. Det, som jeg synes, vi er nødt til at have et vist fokus på i hele vores behandlersystem, det er effektivitet. Og man kan sige, hvis vi tager alle mulige andre behandlingsformer, så virker de til en vis grad. Hvis vi tager kognitiv terapi, så virker det på 50-60% i gennemsnit. Hvis vi tager ACT, som er også en terapiform, så virker det nogenlunde på samme måde. Så der er jo masser af metoder, som virker for mange. Der er så desværre bare en høj andel af tilbagefald. Men det vi kan se, og det vi har set igennem den forskning, der er produceret omkring den metakognitive metode, der viser studie på metaanalyse, at metakognitiv terapi er markant mere effektiv end andre terapiretninger, og at behandlingsperioden er cirka den halve. Det vil sige, at hvis vi arbejdede metakognitivt, så kunne vi få langt flere ud af deres problemer på meget kortere tid. Og det tænker sådan helt samfundsøkonomisk, så er det jo i virkeligheden lidt underligt, at vi ikke har et benhårdt fokus på det, fordi at vi sidder og venter på, at der er nok evidens. Så vil jeg vil lige foretage en nærmest OL-gymnastisk manøvre, hoppe tilbage i din båd og lige være på dit hold igen, flage og sige, jamen selvfølgelig skal der da gøres noget ved det, når 400.000 mennesker i Danmark har angst. Det er lidt over 20% af de 16-24-årige, som oplever mental mistrivsel. Angst koster samfundet 9,6 milliarder om året. Det er Folketingets egen tal, Sundhedsstyrelsens tal til dem. 300.000 børn vokser op i hjem med psykisk sygdom, og det har mine egne jo så også gjort til en vis grad. Og når man så hører dig sige det, så tænker man, sådan behøver det ikke være. Når man så konsulterer Sundhedsstyrelsen, og den sidste store sundhedsudredning fra 2021, hvor jeg mener, du også har givet bidrag til i regi af formand for Angstforeninger med viden om metakognitiv terapi, så siger Sundhedsstyrelsen jo, ja, vi anerkender, at der er resultater. Vi anerkender, at der er noget i gang her. Ja. Men vi vil have mere dokumentation. Er det ikke fair nok som Sundhedsstyrelse for så stor en udgiftspost, som det at skulle hjælpe folk ud af psykisk sygdom, at kræve mere dokumentation? Jo, altså, man kan jo sige... Der hoppede jeg tilbage i den anden båd igen og skød på dig. Det ved jeg ikke, om du bemærkede. Jo, jeg bemærker godt lige den der sådan, manøvre, du lige lavede der. Jo, det kan man jo sige. Altså, der er jo ingen tvivl om, at det forhindrer os i at forbedre det generelle behandlingsmiljø og have det syn på det, synes jeg. Altså, fordi hvis vi skal have den... Altså, kognitiv terapi blev introduceret i 60'erne. Så der er jo mange årtier... Kognitiv terapi, bare lige for at få det helt slået fast, der taler vi om det, som flest vil opfatte som det at gå til psykolog, tale om fortiden og koncentrere sig om problemet. Koncentrere sig om indholdet af tanker. Indholdet af tanker. Sidde i stolen der og fortælle, sådan gik det i min barndom derfor. Ja, udfordre tanker og alt muligt andet. I virkeligheden er det en fin og effektiv metode. Den er bare ikke lige så effektiv. Der er jo så 50-60 års forskning
som jo selvfølgelig er en kæmpe mængde af forskning, som man jo selvfølgelig nu er det sådan effektivt de sidste 10-15 år, der virkelig er blevet forsket mere i den metakognitive metode. Det kan man jo ikke producere. Det vil jo sige, at hvis vi skal have den samme mængde af evidens, som vi har for alle de metoder, der ligger forud, men så kommer det jo til at tage os ekstremt lang tid at skabe forbedringer i vores behandlingsmiljø, når det handler om psykiske lidelser. Og det, altså, nu så vi udviklede en coronavaccine på meget kort tid, som jo i hvert fald viser at være nogenlunde effektiv, kan man sige. Ikke? Altså, så når vi tager sådan hele den medicinske forskning, så der kan vi jo bevæge os ekstremt hurtigt. Men her, så kan man sige, i den psykologiske forskning, jamen, så skal vi arbejde med årevis, før vi kan sige, at det her det er noget, der virker. Og det er sådan, det kan godt være, at det i virkeligheden er hensigtsmæssigt, men det er også enormt ærgerligt. Så det, vi virkelig skulle arbejde på, eller du skulle arbejde på, det var at få metakognitiv terapi presset ned i en lille ampul, eller et eller andet, og så man kunne stikke det ind, injicere det i folk. Ja. Så vil du hurtigt kunne få det ud på markedet. Ja, det er jo lige før. Det tænker man jo næsten ikke. Altså, når man ser på, hvordan det er, hvor meget mere struktureret det i virkeligheden er. Ikke? Altså, hvis man nu havde den samme, hvis vi havde Novo Nordisk, eller så videre, som kunne brage det igennem vi laver nogle kliniske forsøg, og så videre, så dokumenterer vi. Men sådan er det selvfølgelig ikke, fordi det også det tager længere tid at arbejde med. Og sådan noget. Fordi man er nødt til at undersøge over lang tid, hvordan mange mennesker reagerer på det, kontra hvordan reagerer de på noget andet, de såkaldt komparative sammenlignende analyser. Men det er jo netop dem, forsøg, ikke? Ja, hvor man indtil videre har fundet ud af, at op til 80% bliver raske, særlig gode resultater ved angst, depression. OCD læste jeg også, var der rigtig gode resultater ved. Ja, jamen altså, hvis vi tager de her, vi kalder emotionelle forstyrrelser, angst, depression, OCD, PTSD osv., så viser metakognitiv terapi bare helt unikke resultater. Men jeg kan godt forstå, at vi er nødt til at være sikre på, at vi ikke går ud og man kan sige, fejlbehandler folk, og det viser sig, at folk får det markant dårligere efter noget tid, og vi skal aldrig skifte. Din pointe er, at der er en risiko for, hvis man fokuserer meget indad på selve problemet, altså inden for rammerne af den klassiske kognitive behandling, så er der en risiko for, at man forværrer problemet. Ja, det var faktisk ikke helt det, jeg siger, men det er faktisk sådan, det også er. Altså, man kan jo desværre se, at nogle terapier, der er i hvert fald en del af dem, der går ind i alternative terapiformer, som for eksempel kognitiv terapi, som faktisk bliver forværret. Så vidt jeg husker, det 5% af dem, der går ind i det kognitive forløb, hvis symptomer bliver forværret. Jeg kan i hvert fald genkende til det i mit eget forløb. Altså, at når der er i hvert fald ikke noget, der er blevet markant bedre. Der vil være situationer, hvor jeg har haft den almindelige psykologiske behandling, hvor jeg under tiden har lykkes med at berolige mig. Ja. Men det er ikke sådan, at toppunktet for mit psykiske problem er blevet lavere. Altså, jeg kom stadigvæk helt op at ringe, selvom jeg havde forskellige beroligelsesstrategier, som jeg havde lært hos. Men det er jo fordi, du lærer jo grundlæggende med de metoder, så lærer du grundlæggende at tisse bukserne i frostvejr. Og igen, så kurerer vi jo ikke hovedproblemet. Vi kurerer ikke bekymringsproblemer. Det er det, jeg ser ved mange terapier. Det er sådan, jeg kan sidde og kigge på, jamen, du har godt nok fået det bedre, men jeg kan jo se, at du stadig bekymrer dig helt vildt meget. Og det vil sige, så er det bare et spørgsmål om, det kan være, at du har fået styr på én bekymring ved at udfordre den og tænke anderledes om den. Men så kommer der jo altid for os alle sammen noget nyt. Og hvis vi stadigvæk tænker, at bekymring er den rigtige løsning, for eksempel, så, er det jo, så falder du bare tilbage. Så starter du bare en ny proces, så skal du til at have fat i den, og så kan du blive ved. Og det er også det, vi kan se for eksempel med folk med stress. Det er, at folk går ned, de går ikke ned 1 gang med stress, de går ned 3 gange med stress, indtil de skifter karriere eller et eller andet, ikke? Nu sidder vi her og gør sådan i overført betydning næsten det, vi advarer mod. Vi sidder og fokuserer enormt meget på problemet. Ja, ikke? Altså, lige før vi overtænker problemet. Nej, det tror jeg så ikke, vi gør. Jeg tror, din beskrivelse er meget rammende. I mit normale arbejde, journalistiske arbejde, der vil vi kalde dig en part i det her. Så det må du så lige leve med at være. Nu hopper jeg op i modstanderbåden igen her, og så lad os prøve at fokusere på løsningen. Ja. Fordi det er jo i hvert fald det, der har været min egen intention med min bog. Det er også det, der er den iboende intention i den metakognitive terapi. Det er ligesom at gøre folk raske. Ja. Det kan ikke komme bag på nogen. Så hvad kan der gøres? Hvad bliver der gjort? Hvor står det her henne? Hvad er udsigterne til, at metakognitiv terapi, om man så må sige,
bliver for alle? Jamen, de udsigter er jo lange. Altså, det er jo virkelig det, der måske er for os, der arbejder med det, og har arbejdet med det i de her 10-12 år. Det frustrerende for os er jo at se, hvor ekstremt effektivt det er, og hvor meget vi jo synes, det er jo ekstremt virkningsfuldt, og vi kan ikke se, at der er noget andet, der er lige så virkningsfuldt. Så er det selvfølgelig frustrerende at se, at det går sådan relativt langsomt med at få det introduceret. Der er stadigvæk mange mennesker, der ikke aner, hvad det går ud på, og stadigvæk jo, når man bare kigger lidt hen over Instagram, så ser man jo, hvor mange mennesker, der stadigvæk har relativt gammeldags opfattelser af angst. Og det synes man selvfølgelig er lidt ærgerligt, fordi man jo, jeg jo, fordi jeg kan se, hvor godt det virker, synes det er enormt ærgerligt, at der stadigvæk er mange, der, som dit udgangspunkt var, tror, de skal leve med angsten, ikke? Og det er selvfølgelig ærgerligt, når man ved, hvor ekstremt godt det i virkeligheden virker. Men man kan også sige, at der er jo nogen, der ikke får det bedre af metakognitiv terapi. Der er jo 20%, vi ikke kan hjælpe. Altså, så det er jo ikke, fordi det sådan er... Ikke en one size fits all. Det er det bestemt ikke. Der er stadig brug for, altså i den her utopi, hvor det fyldt metakognitiv terapi, fyldt det hele, så vil det jo ikke virke, for der er jo stadig brug for en psykiatri. Der er stadig brug for 100%. Nogen til at samle dem op, der har meget, meget alvorlige psykiske og psykiatriske lidelser. 100%. Og man kan sige, der er jo også, altså for nogle af de 20%, som vi bestemt ikke kan, altså som vi ikke kan hjælpe, der kan det jo sagtens være, at der er en anden terapiform, der passer bedre til dem, eller som passer bedre ind i deres måde at fungere på, eller deres måde at forstå verden på. Og så er det selvfølgelig bare det skal. Det vi siger her, er jo ikke, at der er intet andet, der virker. Men det er jo lidt ligesom, at kan du altså hvis du har Panodil, og du har Panodil SAP, der virker. Du ved, det tager 80% af hovedpinen, når du tager en almindelig Panodil. Den hjælper på 50%, og Panodil SAP'en gør det også dobbelt så hurtigt. Hvilken en vil du så vælge? Altså, så tænker jeg, hvis vi ved, at det er sådan, det er, hvem vil så i virkeligheden tage den almindelige Panodil? Skal vi ikke gå ind i paracetamol-diskussionen, hvor der er nogen, der mener, at det er placebo? Lad os bare lige... Det kan sagtens være det. Men vi forstår billedet. Ja. Vi forstår billedet. Hvorfor vælge en lille stige for at komme op og rense tagrender, hvis du skal stå og strække dig, når du har en stige, der passer perfekt til formålet lige ved siden af? Lige præcis. Så det, vi kan blive enige om, Carsten, det er måske, skal ikke presses noget igennem, men menukortet skal blive længere, for der er faktisk flere dejlige retter derude, som kunne fortjene et forsøg og et skud. Fordi vi ved, de smager godt, vi ved, det virker, vi ved, folk er tilfredse med det, og de bliver raske. Og det ville være rart, hvis det blev hurtigere udbredt. Det ville selvfølgelig være rigtig rart. Det ville vi synes var enormt fedt, fordi det vil hjælpe flere mennesker. Vi kan også se, at det er på vej ind i psykiatrien, det er på vej ind alle mulige steder. Så det er jo ikke sådan, at der slet ikke sker noget omkring den metakognitive bølge. Og det er jo heller ikke sådan, vi skal også... Du kaldte det en hype-tid. Du sagde, der var en hype. Det må være i det synes jeg også, der har været. Og det synes jeg faktisk også er problematisk. Jeg synes ikke, der skal være et hype omkring en terapiform. Altså, det skal jo selvfølgelig være sådan, at det skal være sådan, at vi lader den her metode brede sig ud, uden at det skal være sådan, og vi skal sådan messe omkring det. Det synes jeg også, vi skal passe på med, ikke? At det ikke bliver sådan, om det her det er det eneste rigtige, og alle andre er idioter, har taget fejl og sådan noget. Det må det ikke blive. Du står ikke klar med en lastbil med merch lige om lidt, du ruller ind, så nej, det bliver rigtig populært. Ikke umiddelbart. Nej, det synes jeg, vi skal passe meget på med. Vi skal også passe på med at sige, at der er intet andet, der virker. Og sådan noget. For selvfølgelig er der det. Vi har bare en mulighed her for at gøre psykologbehandling væsentligt mere effektivt, end det har været. Men vi skal også gøre det rigtigt, for det nytter heller ikke noget, at vi så bare tror, at vi kan blande det med alle mulige terapiretninger, og vi kan bare lave kognitiv og metakognitiv terapi sammen, og vi behøver ikke at uddanne os. Vi kan bare læse en bog, og så kan vi begynde at arbejde med metakognitiv terapi. Vi bliver også nødt til at gøre det ordentligt. Og det er også enormt vigtigt, at vi får folk uddannet. Det tager jo også tid. Folk skal blive dygtige nok til at udvikle og arbejde med den her metode her, ikke? Vi skal holde snuden i sporet. Det skal vi nemlig. Det har været hyggeligt, Carsten. Det har det, som jeg føler, at jeg nærmest har invaderet det her lille fine studie. Det er jo egentlig Angstforeningen, som har sluppet mig løs foran den her mikrofon, og jeg håber, du fik sagt de ting, du gerne vil. Jeg fik i hvert fald gjort mig selv endnu klogere på den proces, jeg selv har været igennem, og som har ført frem til den her lille uskyldige sag på nogle af 90 sider, som beskriver mit forløb. Det er rigtig godt, den der. Tak. Du har faktisk læst den. Ja, det har jeg. Det havde jeg faktisk tænkt på, at jeg ikke ville nævne, fordi du er en travl mand, så jeg tænkte, du skal nok ikke læse den. Jo, jeg har simpelthen læst den. Ja. Man kan jo som behandler ikke lade være med faktisk at synes, det er lidt rart at sidde og læse. Det er dejligt lykkes med noget her i tilværelsen. Ikke? Det må man godt hylde sig selv for. Det har i hvert fald været dejligt at tale om det her, og få nu hørt også episode 1 og 2, så du ikke bare springer til konklusionerne i episode 3. Det skal være mit budskab. Få nu det hele med, og spred idéerne. Tal om det. Udfordre dit eget syn på det, hvis du sidder og tænker, nej, det er humbug. Nej, prøv det af. Det skal være min anbefaling, efter selv har gjort det i hvert fald. Ja.
Jeg er helt enig. Jeg synes også, man skal prøve en gang at undersøge lidt, om har vi måske i virkeligheden i 100 år misforstået, hvordan psyken fungerer. Noget kunne tyde på det. Rigtig meget kunne tyde på det. Så er det godt. Der virker til at være en løsning, lige om hjørnet i hvert fald. Ja, det er det jo. Tusind tak, fordi at jeg må få lov at flyve på tværs af landet og tusind tak, fordi du tog din professionelle rolle, altså journalistrollen, og kørte til den. Det er super fedt. Det manglede der bare. Ja. Okay, have det godt. Ha' det godt.